Velkommen til denne tekniske guide om Dyson SV14. Vi er Kelatos Informatica, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Du har måske bemærket, at din Dyson SV14 lyder som om der sidder noget fast indeni. Dette kan skyldes, at der er snavs eller hår, der blokerer motoren. Hvis du ignorerer dette problem, kan det føre til yderligere skader og en dyrere reparation senere hen. For at løse dette problem skal vi bruge nogle værktøjer og materialer. Du får brug for en stjernes kronerugetrækker, en flad kronerugetrækker, et sæt pincet, lidt isopropylalkohol til rengøring og selvfølgelig en ny motor, hvis den nuværende er defekt. Først skal vi åbne enheden forsigtigt. Start med at fjerne S-kroneruerne på bagsiden af din Dyson SV14. Vær sikker på at bruge den rigtige størrelse S-kronerugetrækker for at undgå at beskadige S-kroneruerne. Når S-kroneruerne er fjernet, kan du forsigtigt løfte dækslet af. Nu skal vi finde den komponent, der fejler. Lyt godt efter lyden og prøv at lokalisere, hvor det kommer fra. Når du har fundet området, skal du se efter blokeringer. Det kan være hår eller snavs, der sidder fast. Hvis du ser noget, så brug pincetten til forsigtigt at fjerne det. Hvis det er motoren, der er defekt, skal du frakoble kablerne, der forbinder motoren til resten af enheden. Vær forsigtig med at notere, hvor kablerne sidder, så du kan tilslutte dem korrekt igen senere. Når kablerne er frakoblet, kan du S-kroneruge motoren ud og tage den ud af enheden. Inden du installerer den nye motor, skal du rengøre området med isopropylalkohol for at sikronere, at der ikke er snavs, der kan forårsage problemer senere. Installer den nye motor ved at S-kroneruge den på plads og tilslutte kablerne igen. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når alles er tilsluttet, skal du forsigtigt sætte dækslet tilbage på og S-kroneruge det fast. Tænd for enheden og test, om den fungerer korrekt. Det er vigtigt at kontrollere, at der ikke er unormale lyde. For at undgå, at dette problem opstår igen, anbefales det at rengøre din Dyson SV14 regelmæssigt og kontrollere for blokkeringø, især hvis du har kæledyr. Sørg for at tømme støvbeholderen ofte og rengøre børsterne. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.